sætter din kommentator her til de her. Og så lad os høre, så hvis de er ikke ind i dem her, så kan de høre hinanden, fordi de skrubber noget for dem selv her. Ja. Synes du, det giver okay? Så de synes, det er sjovt, at der er sådan nogle lydeffekter. Jeg tror, det giver okay mening. Okay. Og det, og det der, det er kommentatoren, der får dem. Ja, det er kommentatoren. Her. Ja. Så de kan sidde og skrubber noget. Så kan du tage dit output af kommentatorlyden her, ikke? Ja. Der går du så ind i menuen. Ja, så kan vi skærme her, ikke? Ja. Kan du ind i menuen sætte, hvad der kommer ud af outputtet. Okay. Simpel. Så hvis man havde en computer for eksempel, så kunne du sætte et kabel her, og så i computeren, og så få det ind i VMX for eksempel. Ja. Det er fordi, der ikke var mere plads der. Okay. Ja, præcis. Ikke nej, nej. Og så kan du, jeg mener, man kan sætte den, så du sætter jeg tror ikke, den er nødvendig at slette det. Så kommer ind i den her, ikke? Og så kommer den, så fjerner den fra masteren. Og så kan de stadig høre det, men nu det hedder, så kan de stadig høre det, men lyden kommer ikke ud af programmet. Ja. Så du vil kunne lave snak tilbage til dem, men de kan ikke svare på det. Ja, hvad er det? Mm. Så at sige. Mm. Altså det ville være meget nemt, når med, har I nogle headset, hvor der er ligesom ja, noget grafik? Ja, det har vi. Jeg skal også have noget at smide ud over i billedet. Så altså, du sidder i forvejen. Sådan to. Der er to kommentatorer. Mm. Der er mange nye ting. Fantastisk. Mm. Ja, der er mange ting, der sådan er nederen at glemme. Trælse at glemme. Ja, der er mange ting. Men, så bare husk, hvad det der. Jo, det kan vi nok godt. Jeg skal bare lige have det. Har du taget billeder af de der settings ting? Ja, den der. Den er også meget. Så der er. Det er godt. Så den andet, der er meget vigtig.